Nummer 1, Winkelhoff. Nummer 3, Simon Witz. Nummer 7, Simon Barney. Nummer 9, Martin von der Aden. Nummer 10, Christopher Abel. Nummer 11, Daniel Thompson. Oh, Nummer 16, Mühlenbrunn, Ewald Wiegesund. Og fra Nummer 2 VF, der starter vi med Nummer 3, Oliver Strandberg. Nummer 4, Kasper Kajnemor. Nummer 6, Will Kraft. Nummer 7, Jordan Colletti. Nummer 9, Malakai Lurch. Nummer 13, Tom Hedgenstone. Og libero nummer 1, Jonas Køller. Rigtig god kamp.
Hickensdorf. Thank you.
11, eller 11-6. Thank you.
Yeah.
meldes ud af Lars Skov, og Marie fortsætter selv, hvis det er 20-16. Tilstillingen 22-23.
Jens Lidt på Torskov er Frilus, og stillingen er 24-23. Udskiftningen hos Frilus udgår nummer 9, med tegnfører der er, og ind kommer nummer 6. Martin Hansen, som ser op. Starts med at serve nummer 9 af Tegn Fandar.
centerangreb fra nummer 11, Daniel Thompson, og Marie Løs fortsætter serien.
Magnus nummer 13, overtræder angrebslinjen, og dermed fortsætter serven hos Marienlyst. Og Rikkelius server bestillingen 5-5.
Englisk, og vores navn. Nummer 7, Jordan Colony Sager, der stiller ikke. 6, 5.
står for os på her. Nu skifter vi hos Marie Løs. Kommer igen, Mikkel Hoff, og udgår 6, Martin Hansen. Marie-Løs Vette Folk, hvor der er blevet sættet 25-11. Ja, her i pause trækker vi lod for nogle flere billetter. Og vi har en rød billet, nummer 83. Rød 83. Billet nummer rød 83. Er der nogen, der har billet nummer 83, rød? Ja, vi fortsætter med et blåt nummer. Vi tager nummer... Blå nummer 2. Blå nummer 2. Blå nummer 2. Og der har vi Levin fra Blue Order. Jimmy! Ja, yeah, og vi har en enkelt præmie mere, vi lige kan nå. Rød nummer 77. Rød nummer 77. Rød nummer 77. Det er et håndglæde. Og vi er klar til tredje sæt. Nummer 9, alle med mørs. Sævefejlet kommer til Marie-Løs, stilling 1-0. Smasset ud af Lars Skov. Stilling 2-0. Og så ser vi ud af Marie-Løs, og Lars Skov ser til stilling 1-2. Nummer 4, Kasper Geiner-Bohr.
Daniel Thomsen til stillingen 4-1. Thank you.
nummer 13, Top Heavy Soul. Og vores forfærd var stilling 8-10. Come on!
Der er deres 5-0 på Nordskov. Til stillingen 14-14. Thank you.
det er blevet skiftet ud. Ud går nummer 9. Attack fra Nara, og hen kommer nummer 8. Nej, undskyld, nummer 3. Simon Bits. Det er 23-23.
og man skal allerede sætte 25-23. Yeah.
3-1. Nummer 4, Kasper Geile Murs her. Skal vi have publikum? Stilling 6-8.
6 minutter. Til indstilling 9-6. Til stilling 7-9. Thank you.
Helt Løst vinder bolden, og Daniel Thomsen server. Thank you.
angreb fra Malik Marienløs, stilling 18-17.
Indtyret.